statsbesøger, det er hun, fordi at hun er Danmarks statsoverhoved. Og som du også hører børre sig, så er der et gallertafel, som ligesom kickstarter sådan et statsbesøg. Og det er et gallertafel, som er en middag, hvor at dem, der er inviteret, har tøj på, som hedder, eller iført kjole og hvidt for mændenes vedkommende og kjole for kvindernes. Jeg var selv inde i kuppelsalen lige før, da gallataffet det begyndte, og det var et meget overdådigt syn med levende lys, kæmpe blomsterdekorationer og glimtende diamanter over det hele. Dronningen hun holdt sin velkomsttale til den slovakiske præsident, og hun roste især Slovakiets forhold til EU. Ihukommende den store indsats, som Slovakiet har ydet, er det en glæde at se, hvorledes Slovakiet som fuldgyldigt medlem i dag bidrager til EU og samarbejdet, og tager ansvar og drager omsorg for fælles værdier. Ved Lauritsen Terminal i Københavns Lufthavn, der kan I se, der er man nu klar til den officielle modtagelse af den slovakiske præsident Gasparovic samt hustru. For os til at tage imod dem i den blå frakke, der ser vi dronning Margrethe, og med hende er naturligvis også prinsgemalen. Kronprinsparet er også med, og det samme er prins Joachim og prinsesse Marie samt prinsesse Benedikte. Og de stiller sig altså op nu og gør klar til at tage imod Gasparovic samt fruen Silvia. Gasparovic han har været præsident i Slovakiet siden 2004, og ifølge kongehuset der er det første gang, at han skal mødes. Der står det danske kongehus store dele af det klar til at mødes med præsident Gasparovic samt fruen Silvia. For allerførste gang lyder meldingen fra kongehuset. Det er altså første gang, at de skal møde hinanden. Og det er en modtagelse her i Københavns Lufthavn, hvor der blandt andet også vil være musik fra et æreskompagni fra den kongelige livgarde. Men den sådan officielle velkomst, det er ikke her i Lufthavn. Den finder først senere afsted op ved Fredensborg Slot, hvor der også skal tages de her legendariske officielle billeder sammen med præsidentparret. Og så er det altså ikke noget med, at der skal hviles en masse. Der er nemlig et tæt pakket program. Når at den officielle velkomst er overstået på Fredensborg Slot, jamen så deler præsidentparret op, og der kan vi se, de kommer. Det er præsident Gasparovic samt frue Silvia, og det er en tidligere juraprofessor Gasparovic. Han har som sagt været præsident siden 2004. Og som jeg sagde før, så er det altså første gang, at de skal møde hinanden. Dronningen har sammen med prinsgemalen været på besøg i Slovakiet, men det var tilbage i 1994, kort efter at Tjekkoslovakiet var blevet opløst til to selvstændige stater. Der var den naturligvis en anden præsident, der var ved magt. Men her bliver der altså hils på den store delegation fra kongehuset, og så traditionen tro, som man ofte gør her i Wilhelm Lauritsens terminal, når der er fine gæster, jamen så er det hen til den kongelige livgarde hen og inspicere kompaniet, som har taget opstillingen, og det er det, man venter på lige nu. Det, jeg kan fortælle yderligere om programmet, jamen det er, at efter at der har været den officielle velkomst, jamen så splitter præsidentparret op. Præsident Ivan Gasparovic, han skal ind til Dansk Industri, hvor han skal deltage i Dansk-Slovakisk Innovation og Business Forum hos Dansk Industri, og det er et sted, hvor også kronprinsen vil være med, og hvor at begge de to de skal holde taler. Fruen Silvia, jamen hun skal på Gladsaxe Gymnasie, hvor hun skal introduceres til en meget stor brug af bærbare computer i undervisningen. Og efter det her besøg på Gladsaxe Gymnasie, jamen der skal hun videre til 8-tallet i Ørestaden, hvor at arkitekten Bjarke Engels, han skal vise rundt, og der skal også være en officiel frokost og rundvisning. Så begynder parrets fællesprogram. De skal ud til Ørestad Bibliotek, hvor de skal være med til at
at indvie en fotoudstilling, Magic Slovakia, som er en udstilling af børnebogsillustrationer. Og så i aften, jamen der venter så galataflet på Fredensborg Slot. Men nu skal dronning Margrethe samt præsident Gasparovic hen og inspicere det her æreskompagni fra den kongelige livgarde. Og så kan jeg fortælle, at besøget slutter jo altså ikke i dag, så der er også et fuldt program i morgen, hvor at præsidentparret blandt andet skal besøge virksomheden Velux i Hørsholm, som har nogle energibesparende løsninger. Og så går turen videre til Folketinget og Statsministeriet, og her skal de blandt andet mødes med statsminister Helle Thorning-Schmidt, samt formand for Folketinget, også socialdemokraten Mogens Lykketoft. Og derefter skal fru Silvia videre til Gelsgårdsskolen i Viums sammen med kronprinsesse Mary, og der skal hun besøge en specialskole, hvor de skal overvære forskellige former af undervisning for skolens børn og unge. Og derefter tager præsidentfruen samt kronprinsessen videre ind til København, ind til Rosenborg Slot, hvor de skal besigtige udstillingen af kronjuvelerne. Og så skal vi håbe på, at vejret det holder, for i morgen der står den så på en bådtur rundt i Københavns kanaler. Og hermed der slutter så modtagelsesreceptionen her i Københavns Lufthavn, og så skal man videre op til Fredensborg Slot.